Jeg har selv oplevet en arvesag, hvor det gik galt, ligesom andre danskere har. I vores tilfælde gik det galt, fordi der ikke var testamente. Der opstod en masse tvivl, fordi testamentet ikke var der, så vi vidste faktisk ikke, hvad den sidste vilje var. Vi havde alle sammen vores idé omkring, hvad vores far ønskede, og det gjorde det bare svært. Faktum er, at alt for få danskere desværre ikke får lavet de juridiske dokumenter, de har brug for. Min erfaring siger mig, at ved at få lavet de juridiske dokumenter, du har brug for, skaber du tryghed og klarhed for dig selv og for dine nærmeste. Det handler om at tage beslutninger, mens du kan. Efter 10 år, der fik vi endelig lavet et testamente. Jeg har delebørn, og jeg var overrasket over at se, hvor meget det egentlig betød i vores situation. Det var faktisk over 1 million kroner, der blev fordelt helt anderledes. Vi har lige købt hus, og livsskolen viste, hvor vigtigt det er at have en ægtepagt, hvis vores ægteskab skulle gå i stykker. Det lyder ikke så romantisk, men jeg sover bedre om natten. Først da jeg tog min livsskole på Testaviva, blev jeg opmærksom på, at vi skulle vælge begunstiget i forhold til vores pension, så vi sikrer hinanden rigtigt. Med Testaviva har vi lavet en løsning, hvor du nemt kan gå ind og lave dine egne juridiske dokumenter digitalt, og du kan få dem skrevet under digitalt. Det er nemt, og det er gratis.